Okay. Ved at gøre prøve, kan man vise, at det her er en løsning til det der. Og vi antager nu, at denne funktion er en løsning til den her. Og vores formål er at vise, y af t kan skrives på den her form herover. Og så kigger vi på vores hjælpfunktion, det her, og finder differentialkoefficienten for den sammensatte funktion. Og regnereglen her for den sammensatte funktion bruger vi her. Og så differentierer vi vores funktioner og får det herover, som vi så sætter ind i vores funktion z mærke af t. Og derefter får vi resultatet her, hvor vi reducerer det, og 0 gange y af t i parentes går så ud, og får det her z mærke af t her. Det her det indsættes på y-mærkets plads, og det reducerer sig til den her, hvor parenteserne ophæves, og vores y går ud med y anden, så vi kun har et y, og det gange så ind i den her parentes og bliver til det her. Det vil sige, at vores z-mærke bliver til den her differentialligning, som har den fuldstændige løsning, det her. Nu. Ved hjælp af vores fuldstændige løsning, ved vi, at z af t er 1 divideret med y af t, og ved at dividere y af t på begge sider af lighedstegnet, som vi gør her, vil y af t gå ud her. Men ved at dividere det her med begge sider af lighedstegnet, som vi gør her, vil det her gå ud med hinanden, og vi vil have det her tilbage. Og ved at forlænge brøken med b divideret med a, som vi gør her, så skal vi gange b divideret med alle tre led, det vil sige med den her led, den her led, den her led. Det her led vil bare give b divideret med a, og den her led vil give 1, og også den her led, det vil være en vilkårlig konstant, som vi ser her. Og dette viser, at en vilkårlig løsning til at y af t kan skrives på denne formel, og hermed har vi sætningen bevist.